Så bliver det tid til dagens MC igen. I dag, der skal det altså handle om den her super lækre Suzuki, vi lige har fået ind. Det her, det er nemlig en Suzuki GSX S1000 GT'er. En super lækker sports touring cykel, hvor der er masser af fart over feltet, og samtidig så er der plads til bagagen og masser af komfort på turen også. Det her, det er altså en motorcykel fra 2023, og så har den altså kun kørt 10.300 km. Cyklen her, den er altså rigtig godt udstyret. Der er både fartpilot, og der er også varmehåndtag på. Der er også ABS på selve cyklen, og traction controlen, den kan selvfølgelig indstilles via display. Foran på cyklen, der har vi et super, super lækkert TFT display med omdrejningsceller, speedometer, forskellige køremodes, vi kan vælge imellem. Og så er der også mulighed, som sagt, for at indstille traction controlen. Selve cyklen her, der er altså også connectivity på, det vil sige, at der er Bluetooth-modul på, og så kan man altså tage sin telefon og koble op med det, der hedder Suzuki MySpin. Og her der kan du altså bruge, som sagt, deres egen app til at få kortnavigation direkte op på skærmen. Super smart. Og selve taskerne her, der er selvfølgelig altid plads til bagagen, når det er, man skal på langtur. Der er masser af plads, og så er der også mulighed for lige at spænde ind her, sådan så al bagagen den bliver der, når det er, vi har lukket igen. Og skulle du have lyst til at komme ud og køre en aftentur, efter det blev nok, det er heller ikke noget problem. Der er nemlig masser af knald på lyset. Der er nemlig fuld LED-lys. Både forlys, baglys og blinklys. Skulle det være sådan, at din telefon er ved at løbe tør for strøm på grund af, at du kører med navigation og kort heroppe på skærmen, så er der altså også råd for det. Der er nemlig USB-udtag på den her cykel, så der er altid mulighed for at oplade sin telefon også på langtur. Så er det også dig, der er på jagt efter en sportspræget touringcykel med super sjove køreegenskaber og masser af saft og kraft fra motoren af, så er den her Suzuki lige præcis noget for dig. Hele herligheden her, den kan nemlig nå at blive din for 149.700. Og ja, selvom det her det ikke er en BMW, så kan vi sagtens lave en god finansiering på den også. Du slipper med en udbetaling på 30.000, og så kan du komme til at være billig kørende for 1460 kr. I måneden. Så kom forbi og oplev dagens MC, som er den her super lækre Suzuki GSX S1000 GT'er. Og så ses vi jo. Hej hej. Så er det blevet en tid. Så er det heller ikke noget problem. Der er nemlig masser. Den kan nå at blive din for 149.700.